Sådan. Ja. Onsdag aften var der igen mulighed for at mødes til generalforsamling i HAB efter en lang periode med udsættelser på grund af covid-19. Den mulighed greb 77 lejere og 8 medlemmer til at møde op og deltage aktivt i beboerdemokratiet. Det havde alle glædet sig til. Jeg synes faktisk, det var en rigtig god generalforsamling i år. Nu har vi endelig langt om længe fået lov til at samles igen. Det havde vi brug for. Jeg synes, der var spørgeløst. Rigtig mange gode forslag. Der var rigtig mange, der kom med indkommende forslag. En god debat. Simpelthen, jamen, jeg kan ikke sige andet, at det gik bare, som det skulle gøre. Aftenens traktement var begrænset til postevand. Men det, der manglede af buffet, blev fuldt ud erstattet af et tag-selv-bord af debat. Der var flere indkommende forslag og god debat i salen. Jamen, nu er generalforsamlingen 2021 jo velafstået. Og jeg synes, det var rigtig, rigtig rart at få lov til over for beboerne og fortælle, hvordan vi har det, lidt om tingenes tilstand. Det har jo været coronatid, så det har været lidt anderledes for os. Men det at fortælle, hvordan går det, hvordan har vi det, hvordan tænker vi HAB, hvad er det gået? Vi har haft rigtig mange ting i gang, og endelig, hvad tænker vi i tiden fremover? Det var rart at komme af med.